Så som jeg husker det, ja. Det ser også ud til, at det er det, som Danmark lurer lidt på. Og Josefine Hasbro, der står klar sammen med Sofie Svave. Ah, det ligner, den kommer ind. Men lad os se, hvad de har at byde på. Det var ikke så vellykket for Svava. I første omgang, danskerne fastholder. Forsøger i hvert fald Harder. Afslutning! Og det er nærgående fra Pernille Harder. Og så er der dømt hvad? Straffespark. Er der dømt straffespark, ja, til Danmark? Hun har peget på pletten. Jeg tror også, det er Amalie Vangsgaard, der Vangsgaard, der får den. Dansk straffespark. Og det er uden var, skal vi igen huske at sige. Der er ikke var i de her Nations League-kampe, så dommen står ved magt. Vi skal ikke afvente og se. Og der er altså heller ikke mange protester her for Roberts. Lad os lige se den her. Det er Vangsgaard, der kommer først på bolden. Her kommer Stine Ballisager op. Og hvad så der? Der kommer Vangsgaard op, prikker til den. Ja, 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 sparker lige op i foden på hende, Rhiannon Roberts. Og jo, den udmærket afslutning for Harder. Og må ikke kun få mulighed for at lave en mere. Harder står faktisk allerede nu klar til at sparke. Jeg kunne godt tænke mig, at vi lige kom tilbage på billederne. Her, Pernille Harder kan give Danmark en drømmestart på den her kamp. Scorede jo på straffespark under VM mod Haiti. Nu er det mod Wales og målvogter Olivia Clark. Pernille Harder sætter den helt sikkert ind. Og Danmark i front allerede efter 5,5 minut. Vi kunne ikke drømme om mere. Pernille Harder til 1-0. Ja, og det kommer altså efter et hjørnespark, som i første omgang ikke var særlig vellykket, men danskerne er bedre på de her anden, tredje og fjerde bolde. Så får Vangsgaard i straffespark, og ja, hvad skal man sige til det her straffespark udover? Det er så sådan sikkert. Set ganske sikkert sparket ind. Helt ude ved stolpen. Landskampmål nummer 72 af Pernille Harder. Schweiz, der tog VM-billetten. Den viser altså, at Wales er et hold sådan i subtoppen af Europa. Her er der mulighed for Danmark igen. Harder 2-0! Frederikke Thøgersen med et super oplæg. Og Pernille Harder med... Ja, nu spiller hun jo i Tyskland. En dobbeltpak, kan vi kalde det. Ja, hun er en torjækker allerede i den her kamp, må man sige. Men jeg må også altså rose Josefine Hasbro i den her sekvens, for det er hende, der går ned og takler sig til en aflevering. Her mister hun egentlig. Altså der. Og så også Thøgersen, der kigger op. Ikke skyggen er offside, og et dejligt, skarpt, flat indlæg fra Thøgersen. Og så 2-0, Pernille Harder. Ja, det kommer her igen. Pas på frem til Thøgersen, og ja, hun er der, hvor hun skal være. Selvom hun ikke spiller den her angriberposition helt frem, som hun gjorde i store dele af VM, så kan hun altså stadigvæk godt finde de rigtige positioner inde i feltkant. Jenny Thompson, som er skadet, skal vi sige, i den her samling. Green får stukket den videre til Jones. Og her så Fishlock, hun kan godt skyde herudefra. Fishlock, afslutning! Og reduceringen fra Wales. Hurtig udnyttelse af deres gode start på anden halvleg. Og et passivt dansk forsvar. Også flere gode aktioner i træk fra Wales. Og så Fishlock for anden gang i streg mod Danmark. Reduceringen til 2-1. Ja, det skulle jo komme fra Fishlock. Vi snakker også om det i første halvleg. Som du selv siger, det er passivt dansk forsvarsspil. Godt sparket ind. Ja, det må man sige. Det skal vi selvfølgelig også huske at rose. Men her er to danskere, der går på én spiller. Ballisager, der heller ikke vinder den her. Junge bliver også sat. Og så bliver Veje selvfølgelig også i tvivl, om hun skal gå på Fishlock eller blive og lukke af for venstre side. Men det går galt før det. Ja, så må vi også rose den her afslutning, Linde Christensen, der ikke har været til at på prøve i store dele af den. Ja, hvad tror du, jeg vil sige efter Thøgersens indlæg der? Jeg har sagt det nogle gange. Løb på forreste stolpe. Og det synes jeg simpelthen, der mangler fra den side i den her kamp. Svava. Stadigvæk Svava. Vangsgaard der. Thøgersen! Det var så ikke forreste stolpe, men det var midterste, hvis der ellers fandtes sådan en. 3-1 til Danmark. Dejlig modsvar her efter en time og et kvarter i anden halvleg, hvor Danmark har været presset af et fint kæmpende walisisk hold. Så kommer modsvaret. Og Frederikke Thøgersen på måltavlen. 3-1 til Danmark. Ja, og det kommer altså efter et godt indlæg fra Svave, hvor hun ikke skal slå indlægget helt ude fra siden. Her får vi den her mulighed her, hvor hun går til en duel, og hun kommer længere ind mod feltet, og derfor kan hun godt slå den lidt længere forbi forreste stolpe, hvor Thøgersen altså, skal vi også rose, hun kommer ud fra sin højre vingebak. Ind af Frederikke Thøgersen, som scorer sit bare andet landskampmål. Og se,
Danmark kan også tage noget med. Tre scoringer og forhåbentlig tre point. Troels Gaard. Det er rigtigt spillet. Nicoline Sørensen, så skal hun egentlig bare køre selv. Det er en åben mulighed for Nicoline Sørensen. Afslutning der. Og så i anden omgang Troels Gaard. 4-1 Danmark. Det sætter Troels Gaard selv. Der sætter den i gang. Og så Nicoline Sørensen med en halv friløber. Redning for Olivia Clark og Sanne Troelsgaard. Ja, de bliver nok ikke til hat-trick mod Wales den her gang, men mindre kan gøre det. Hun scorer mod valiserne igen, og nu er de tre point i hus. Ja, først vil jeg lige rose den her aflevering, fordi jeg har efterspurgt en aflevering ud til venstre side flere gange. Den ser hun. Og så gør hun jo også det, hun er rigtig god til. I stedet for bare at stå og nyde sin aflevering, så fortsætter hun jo løbet frem i feltet. Og opsnapper muligheden for en returbold, og det er altså ikke en nem scoring. Ah, det er det ikke. Og han er også tilfreds i Eklerts. Og for begges vedkommende også de med de første minutter under den nye landstræner. Det er så ikke så mange, for vi går ind i overtiden om et øjeblik. Så kan ikke have meget mere end 3-4 minutter. Der var lige en skadesbehandling til Fishlock her. Hasbo. Signe Bruun. Ja, yeah! Signe Bruun på overlæggerne. Så Harder til 5-1. Pernille Harder får hat-tricket i sidste sekund af den ordinære tid, og Danmark med 5-1. Igen et godt dansk angreb. Konsekvens af en af kampen, synes jeg, store spillere hos Danmark i form af Josefine Hasbo. Og så Signe Bruun ville sikkert gerne have haft den der. Gik ind, ikke skyggende offside, har der følger op og sikker inderside. Ja, du har helt ret, Josefine Hasbo, der har løbet og løbet og løbet, og nu sendte hun egentlig også et fint indlæg ind, Signe Bruun, der kan have set den gå ind. Men rigtig fint også har der, og hun er der, hvor hun skal være. Og får fuld den her kamp med en velfortjent hat-trick. Harder bliver skiftet ud. Mille Geil kommer ind. Veje ud. Rikke